Action! Goddag. Vi vil gerne snakke om skattelettelser og hvad der kan ske med det danske samfund, hvis den offentlige sektor får flere penge i kassen. Og vi har lavet en lille udregning her, at hvis vi nu siger, at en husstand har 500.000 kroner per år at gøre godt med, og så betaler de 50% i skat, så tager man halvdelen af pengene væk. De går til den offentlige sektor, 250.000, og de får selv 250.000 kroner. Men hvis nu de laver skattelettelser på 10%, og de stadig har en indkomst på 500.000, så fjerner man 40% af det samme som 200.000, og i efterskat så har husstanden 300.000 kroner at gøre godt med. Og så ud fra det kan vi se, at den offentlige sektor får 50.000 kroner mindre per husstand om året. Og det der kan ske så, det er, at som husholdning, så bruger man flere penge, når man får flere penge, og det gavner virksomheden. Så virksomheden tjener flere penge, og skal derved også betale mere i skat til den offentlige sektor. Og det mener vi, at det kan både gå godt, og det kan gå skidt. Fordi enten kan de kan skære ned på skoler, penge til skoler og andre kommunale institutioner, eller så kan afgifterne på varer, biler og hus, det kan stige, fordi de skal jo have pengene et eller andet sted fra, så måske lægger de nogle flere afgifter på et andet sted. Eller arbejdsløsheden kan falde, fordi at når man får flere penge som husholdning, så kan det være, at man har brug for, eller man ligesom føler for, at man skal bygge noget. Hvis man lige siger, vi skal have en udestue eller noget, så skal man bruge håndværkere, og de håndværkere, de får penge. Og det kan vi sige, vi kan godt betegne håndværker som virksomhed. Og så får de flere penge herop, og igen betaler de også skat af det. Men mindre selvfølgelig, at det er sort arbejde, hvilket er et stort problem i det danske samfund, fordi på den måde kan vi sige, det betaler man ikke skat af, så mister den offentlige sektor igen penge. Så det kan gå både godt og skidt. Det var det.